Det kan vi godt gøre. Kan vi ikke godt gøre det? Jep, jeg tror, det var det. Men vi kan da selvfølgelig lige pakke den ud. Skal vi pakke den ud? Vi pakker den ud. Vi pakker den ud. Vi pakker den ud. Ja. Det ved jeg ikke. Gør vi det? Det gør vi nok. Kan vi gøre det her? Har vi noget til at åbne den med? Uden at skal ud af sædet. Og hvorfor siger jeg det? Det er ikke fordi, jeg er doven. Det er faktisk ikke noget med det at gøre. Det er faktisk noget at gøre med, at jeg er koblet op til den her ledning her. Så hvis jeg kan nå herover til min task, så har jeg faktisk... Kunne jeg godt. Fedt! Skal I bare se løg? Der har jeg lige sådan et stykke værktøj hernede. Yes, sir. Bob Marley og Bob Olsen og Bobby Olsen og alle mulige andre. Skal vi se, har vi en kniv et eller andet sted? Den er hudetisk. Den ser farlig ud, den er. Pas på fingrene. Yep. Så trækker vi baglæs i den der, ikke? Gør vi ikke det? Det gør vi måske ikke. Hvad jeg siger? Den trækker vi baglæs i den der. Jo, det gør vi. Sådan, ja, godt. Jeg havde faktisk planen om, at det skulle være knækket i 2-3 stykker, men det blev det jo så, ikke? Der skulle være et kamera. Hus. Hvad kan du fortælle mere om kamerahus? Du kan selvfølgelig vælge at gøre det kort. Ja. Yeah. Vi kunne også vælge at tage den om. Godt. Vi har her i Logitech. Det kunne også godt være, at vi skulle starte den her med at så sige, at det er en unboxing af den her. Nej. Vi kører på. Så ser vi, hvad der sker. Nej. Og her i, der har vi... Det er kassen, ikke? Den så brugt sådan der. Sådan der ser den ud. Så tager vi den der ud. Nej. Og der er simpelthen ledningen fastsat allerede. Og den... trækker vi se. Hold op, den er faktisk tungere, end jeg regner med. Det er tit. Typisk på Jens. Så får han lidt chok over sådan en lille ting. Hvad har vi ellers af? Så har vi simpelthen en junior tripod her, vi bare kan bruge til... Det ved jeg, ikke? Vi kan simpelthen lige trække den vej derud. Der var en tripod. Og så spørger man så sig selv, var det alt, hvad de proppede i sådan en æske her? Hold da op. Seriøst? Sådan en stor æske til sådan en bitte ting, det var da fuldstændig vanvittigt. Der er to ting i. En brochure. En kode. Nå, okay. Uh-huh. Ja. Og den der. Resten, det er sådan set, det er bare luft. For djævelens folkens. Moder natur er altså ikke begejstret for det her. Jeg sværger mig. Jeg taler lige for mod natur. Jeg er besluttet. Det er lige besluttet for. Det gør jeg så. Nå. Ja. Det var da ikke særlig fedt. Nå. Godt så! Den her, den må nok heller lige passe på. Så kunne det godt være, den skal tilbage i kassen, hvis vi... License Premium. Det er 3 måneders Premium License. Det kan jeg ikke bruge til noget. Jeg skal ikke have 3 måneder eller noget som helst. Sæt nu, man kunne lide det. Nej, så er ost. Nå, lad os se. Hvad har vi her? Der har vi simpelthen lige... Den skulle simpelthen være så nem at installere og sætte op, og så gøre ved. Fordi den er kører USB, og det er bare smart. Så vi kan køre... Vi kan vel trække den her pose af, kan vi ikke det? Eller den tape fast, den tape fast. Nå, det kan vippe. Ej, fantastisk. Og hvad gør vi så, hvad gør vi så? Så gør vi ikke så meget mere, kan jeg se. Så sidder den bare fast der, og så kommer den af der. Det er jo bare... Åh, den er godt nok. Det er jo noget klisterbånd. Bare kold nok tape. Godt. Jeg har nemlig hørt det her, det var lidt fancy. Det synes jeg, det er lidt fancy. Det kan lige gøre sådan der. Åh, den har lige en fus dernede i bunden her, tror jeg. Hvis vi lige vipper den rigtige. Ja, der. Nej, der har også en fus der. Du-du! Ja, så kan man bruge den til det også. Helt fantastisk, helt fantastisk. Hvad kan vi gøre? Hvad sker der så? Hvad? Nej, så kan jeg... Nej. Godt. Jamen, det var da fantastisk, hva'? Den skal bruge til vores garageprojekt, og så regner jeg med, at der kommer noget mere streaming fra min side af. Jeg skal bare have sat computer og ting og sager op til det. Så ender vi med at se, hvordan det tager sig ud. Ja. Der er også en lille tripod her i. Den var ikke særlig stor. Det er sådan en lille nuttet en ting her. Den virker faktisk lidt mere stabil end nogle af de andre. Nej, hvor nuttig!
Den hold, den hof. Åh, hvor det søde. Ej, okay. Impressive. Nå, ja, den er da ikke lige set komme. Der skal du åbenbart bare trække i dem. Ja. Nej, jeg troede, det var fordi, det kom an på, hvordan du skruede på benene. Nå, okay, godt. Så den har jo sådan nogle udskyderben, og en utrolig lille og kompakt egentlig. Det er egentlig cool, cool. Ja, og så cool hoved. Så er det sjovt, Brian. Nej. Og så låser vi. Så låser vi den fast der. Det var faktisk lidt fascinerende. Der er nogen, der har tænkt lidt længere end bare lige dertil. Ja. Det var det. Der var ikke mere at komme efter. Så jeg vil sige tak, fordi du gad at kigge forbi. Og så vil jeg ønske alt held og lykke. Og hold nu flyvende derude. Og kom endelig forbi en anden gang. Så ser vi, hvordan det kommer til at... Så kommer vi til at se, hvordan det... Så ender vi med at se, hvordan det tager sig ud. Ja. Yeah.